Velkommen til Kvindeliv. En podcast, der vil hjælpe dig med at finde mere ro og overskud i dit liv, ved at forstå den kvindelige cyklus, og hvordan du kan bringe hormonerne i balance med yoga, mad og livsstil. Jeg hedder Laura, og jeg glæder mig til at vise dig, hvordan du får et fantastisk kvindeliv. I den her episode skal vi tale lidt om tantra og seksualitet. Det er nemlig et emne, jeg synes er helt vildt spændende og også rigtig vigtigt for et godt kvindeliv. Som du måske kan huske fra min 5S-model, så er det faktisk et af de her 5 ben i min model, nemlig sensualitet kalder jeg det. Men det integrerer lige så meget vores seksualitet og vores forhold til nydelse, vores forhold til feminin og maskulin energi. Og derfor er mit ønske at bringe det lidt mere ind på podcasten, men også på min yoga-platform. Det er faktisk sådan, at i den her måned starter jeg med en live masterclass den 26. september, hvor at jeg fortæller sådan lidt en introduktion til tantra. Hvad var min vej ind i det, og hvad er det egentlig? Og det kan både være for dig, som måske aldrig har hørt om det før, og bare lidt nysgerrig på, hvad er det her for noget, og hvad kan jeg bruge det til i mit liv? Det kan også være, at du har arbejdet med tantra i mange år, og bare gerne vil høre min vinkel på det. Så det er for mine medlemmer inde på Hormon Yoga for Kvinder, at jeg starter det op. Og det kommer så af, at jeg selv for nogle år tilbage begyndte at blive rigtig interesseret i det her emne, mærkede en længsel efter at forstå det bedre i mit eget liv, og derfor tog en tantrauddannelse. Og i forlængelse af det, så faldt jeg over Fanny Broholm, som du vil møde i den her episode. Hun er min gæst, jeg har inviteret ind i studiet. Hun er Pleasure and Purpose Coach, og vi snakker en masse om seksualitet, om nydelse, om tantra. Vi kommer også lidt omkring, hvor spænding er i underlivet, hvis man oplever smerte under sex, hvad man så kan gøre. Det er noget, som Fanny blandt andet arbejder med. Vi taler lidt omkring forskellen mellem mænd og kvinders seksualitet, og hvad du som kvinde har brug for. Og generelt, hvordan du forbinder dig til mere nydelse, og hvad et bedre forhold til din seksualitet kan gøre, for at du får et endnu bedre liv på rigtig mange planer. Så det er simpelthen temaet i dag, og nu vil jeg egentlig bare invitere dig til at lytte med, og hvor end du er, om du er ude at gå en tur, om du sidder ned, om du sidder i en bil, eller hvor end du er, så håber jeg, at den her episode vil give dig en masse spændende nyt og information og refleksion omkring din seksualitet og omkring nydelse. Rigtig god fornøjelse. Ja, så velkommen Fanny til min podcast Kvindeliv. Og jeg er så glad for, at du er med. Jeg får lige at starte med, hvordan jeg stødte på dig, for det tror jeg faktisk ikke engang, jeg har fortalt dig. Måske har jeg. Jeg stødte første gang på dig i forbindelse med et yogastudie, jeg gik i Rørt, og det var under lockdown, så der var sådan en masse online ting. Og så interviewede de dig, og jeg lå derhjemme på min sofa i København og lyttede til dig, og du har en uddannelse, jeg godt kendte til. Jeg har nogle venner, der også har taget den. Og selvom jeg vidste en del af det, du fortalte, så synes jeg bare, det var så rart at høre en sige på dansk de her ting, og sige det så godt og så konkret. Så siden der har du været sådan lidt i mine tanker. Og så underviser jeg kvinder i hormonsystemet og menstruationscyklusen, og et af de parametre, som er en del af det, og som jeg selv er begyndt at udforske mere og mere, det er det 5. jeg har sådan en 5S-model, som handler om sensualitet. Og lige nu sidder du faktisk i Costa Rica, og faktisk var det i Costa Rica, jeg sådan for anden gang for alvor blev introduceret til tantraen. Og nu er jeg selv i gang med en tantra-coach-uddannelse, så jeg har sådan det er helt vildt. Jeg glæder mig helt meget til at dykke ned i det her. Ja. Men det er sådan lidt min indgang til det her emne og til dig. Har du ikke lyst til at fortælle lidt til dem, der aldrig har mødt dig før, om din historie? Jeg ved, du kalder dig, som jeg har læst det på Instagram, Pleasure and Purpose Coach. Vil du fortælle lidt om, hvordan du er blevet det? Ja, altså jeg var i politik og har det meste af mit liv fokuseret rigtig, rigtig meget på bæredygtighed, og også min uddannelse er også universitetsskolet i bæredygtighed og politik.
Og så stillede jeg op for Alternativet og blev også valgt til Københavns Rådhus. Og var ligesom i et meget maskulint, meget sådan målorienteret, kompetitivt miljø i politik i næsten 4 år. Og i den periode mistede jeg min mor, som jeg havde et meget, meget tæt forhold til. Så det blev ligesom lidt for meget i forhold til sådan at netop blive ved med at være i den der sådan konkurrenceprægede maskuline miljø. Og jeg havde ligesom brug for sådan healing og brug for at mærke min krop, brug for at mærke min femininitet og bare sådan få ro på. Så stødte jeg på den der tantra-uddannelse og havde også selv brugt rigtig lang tid inden da, op til da, på at komme ned i min krop og begynde at forbinde til min nydelse og hvad jeg egentlig havde lyst til at bruge for. Så passede det bare med, at det føltes bare som et mega perfekt match at tage den der sådan etårige tantra-coach-uddannelse. Så det gjorde jeg, og så samtidig var jeg så stadig i politik, men da jeg var færdig, så blev det bare helt tydeligt, at det var coach, jeg skulle være, også netop for at få den der sådan en kontakt med kvinder og par og mænd for den sags skyld, men ja, få ro på og komme ned i min krop og få et mere sådan, en kontakt med folk. Ej, spændende skifte og spændende baggrund at komme af ind her, som jeg jo egentlig ser bæredygtighed på en anden måde, bare for individet og for vores indre bæredygtighed. Det er sådan lidt det, jeg i hvert fald også ser med hormonbalancen. Det er vores indre klima, som vi også har brug for i balance. Ja, og det var meget faktisk det, som netop den indsigt, jeg også fik i politik, var sådan, man kan godt lave nogle strukturelle forandringer for at skabe forandring og bæredygtighed, men det kommer meget ned til, hvordan folk har det, og hvis folk er mega stressede og ikke i kontakt med deres krop, så er det virkelig, virkelig svært at skabe bæredygtighed og lave forandringer, hvis folk ikke har det godt. Så det var også meget det der med netop, som du selv siger, ikke? Altså skabe bæredygtigheden inden i først. Jeg kan godt tænke mig at udfolde det lidt mere. Nu nævner du selv ordet stress, som er noget, jeg arbejder rigtig meget med hormonerne og at komme ned i kroppen. Hvordan ser du linket fra altså vi snakker jo meget om stress og det her med at komme ned i kroppen, men vi snakker ikke så meget om seksualitet endnu. Det håber jeg forandrer sig. Hvordan ser du linket mellem de to ting? Jamen for mig, der er seksualiteten helt klart altså den modalitet, der er mest helende overhovedet. Fordi at for ligesom at komme i kontakt med sin nydelse, skal man ned igennem en masse lag af blokader, der er i kroppen, som ligesom blokerer den der seksuelle energi fra at løbe igennem systemet. Så hvis man har det som mål, at man gerne vil udfolde sin seksualitet, så kan man ikke undgå at arbejde med alle de lag, der er ovenover, som for eksempel stress, eller spiseforstyrrelse, eller indre barn, eller ting, man har med sine forældre, og ens relationsmønstre. Alle mulige ting skal ligesom op og heles og vendes, for at ens krop kan tage imod og være sådan en, ligesom, hvad kan man sige, en clean slate for seksuel energi. Det er i hvert fald min opfattelse. Så jeg synes altså, at det er en rigtig, rigtig god healingsmodalitet, specielt også i forhold til stress. Fordi det tit er, når man er stresset i kroppen, at man lukker ned for sin nydelse og spænder op i sine muskler og ikke kan slappe af og meget op i hovedet og tænker, kaostanker og alt det her. Og det er ligesom modgiften til nydelse og orgasmisk energi. Så det er jo en form for stresshåndteringsværktøj, vi er egentlig over i. Eller hvad? Jamen al form for healing, synes jeg, altså jeg arbejder måske 20% med mine klienter specifikt på nydelse. Og ellers så arbejder vi med alle de der ting, der ligger ovenover, som gør, at man ikke kan komme ned til nydelsen. Hvad kunne det være for nogle ting? Hvad blokerer for nydelsen? Jamen det er meget indre barn. Det er meget indre barnarbejde. Til dem, der ikke ved, hvad det betyder. Jamen det betyder, at man som barn ofte kommer ud som helt skrøbelig lille væsen, og er meget sårbar i forhold til påvirkninger fra forældre, fra skolen, fra venner, og på den måde meget let, specielt hvis man er sensitiv, hvilket jeg er, kan blive traumatiseret egentlig. Det lyder så voldsomt, men altså man kan i hvert fald få sådan nogle imprint i sin krop,
hvor at man føler, man skal passe på sig selv på alle mulige måder. Så det er sådan nogle former for beskyttelsesmekanismer, som bygger sig op inde i kroppen. Og for at hele de beskyttelsesmekanismer, som for eksempel at blokere sin nydelse, eller spænde op på forskellige steder i kroppen, eller spise på en bestemt måde, så bliver man nødt til at gå ind og arbejde med den oplevelse, som man havde, da man fik den beskyttelsesmekanisme som barn. Sådan at man ligesom kan hele og integrere og ligesom give kærlighed og omsorg og beskyttelse til den version af en selv, man var, da man var på den tidsalder. Så det er indre barnarbejde, og det er sindssygt vigtigt og effektivt i forhold til seksualiteten, i forhold til generelt trivsel. Hvorfor? Altså, jeg skal bare forstå, hvordan er linket fra det over til seksualiteten? Jamen, det er tit det her med, for eksempel er der rigtig mange kvinder, der spænder op i underlivet, og har smerter under sex. Det er faktisk en tredjedel af kvinder, der oplever det, hvilket er jo et meget højt tal. Og det kan være en beskyttelsesmekanisme, man har fået, for eksempel hvis første gang man har haft penetrationssex, og i ung teenage alder, eller senere, og den beskyttelsesmekanisme sidder i kroppen. Så for at man kan få nydelsesfuld sex, der ikke gør ondt, og man kan slappe af, skal man ind og arbejde med det, der skete på det tidspunkt, og ligesom få helet og integreret den version af en selv, der er bange for penetrationssex, eller som oplever smerter eller spændinger. Så på den måde hænger det rigtig, rigtig meget sammen, og det hænger også sammen i forhold til seksualitet. Der er mange, der føler skam, og føler, at det er ulækkert, eller at det er forkert. Seksualitet, og det er også noget, der kommer fra barndommen ofte, ikke? At man har aldrig set forældrene have sex, eller det har været noget med, hvis man har set en film, så har der været akavet stemning, hvis der var sex senere, eller det kan være små ting, som bare har sat sig, som har gjort, at man synes, det er skamfuldt, og man skammer sig over sin seksualitet, og man føler, man har skulle måske onanere i skjul, og uden at måtte sige noget, og det har været sådan hemmeligt og forkert, og det er også noget, man kan gå ind og arbejde med gennem indre barnarbejde. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det her emne er så spændende, og jeg vælger at være tantraunderviser. Som om jeg bare vælger alle de tabuer, vi har. Nu tager jeg startet med menstruationscyklusen, så over til sex, fordi det er også så tabubelagt, som du beskriver. Jeg er nysgerrig på for dig, hvordan var dit forhold til din seksualitet, før du blev coach inden for det her felt? Hvis du har lyst til at dele det. Meget gerne. Jeg havde meget svært ved at connecte til min nydelse, og havde rigtig mange spændinger i min krop, og havde meget sådan en performance-orienteret tilgang, som jeg tror rigtig mange unge kvinder har, hvor jeg skulle se ud på en bestemt måde. Jeg var havde sådan, hvad kan man sige, så mig selv udefra, og ligesom fokuserede mere på, hvordan jeg så ud, og hvordan min partner havde det, og at jeg ligesom skulle leve op til sådan lidt pornificeret seksualitet på en eller anden måde, ikke? Og det der med at tage sig tid til mig, og at der skulle bruges lang tid på forspil, og det skulle gå stille og roligt, og man skulle ligesom connecte også med hjertet, og med at se hinanden i øjnene, og bruge lang tid på at kysse, og alle de der ting. Det var slet ikke noget, som jeg oplevede. Der er jo ikke nogen, der bliver uddannet i det, kan man sige. Så jeg havde sådan en meget patriarkalsk måde at være i min seksualitet på. Så jeg fik ikke særlig meget ud af det, og det var mega frustrerende. Og følte, at jeg burde ligesom fake min nydelse, for at heller ikke, at mandens skrøbelige ego blev påvirket og så videre, ikke? Så og det tror jeg, det er noget, jeg hører igen og igen, at det er der rigtig, rigtig mange kvinder, der har haft den oplevelse som i deres tidlige seksualitet. Så på et tidspunkt, så tror jeg bare, at jeg fik nok af at performe, og ligesom ville gerne have noget ud af det, ville gerne opleve, altså føle, at der var så meget mere i seksualiteten, man kunne udforske og opleve. Så begyndte jeg til en seksolog selv. Fik også noget yoni-mapping, hvor jeg fik afspændt mit underliv, og begyndte at bruge yoni-æg, og købte også nogle crystal wands, altså krystal nydelsesstave, og begyndte at udforske og være med min krop. Og
lige siden det var sådan i midten af 20'erne, og er nu snart i midten af 30'erne, så jeg har snart brugt 10 år på ligesom at undo, altså gøre det godt igen fra alt den der patriarkalske, sådan lidt pornoficerede seksualitet. Wow, så du startede simpelthen alene med dig selv, eller var det med en partner, den her udvikling? Jeg startede med mig selv, specielt fordi, at jeg havde spændinger i underlivet. Og det, ja, så fik jeg den her yoni-mapping, og ligesom gik hos min seksolog. Og yoni-mapping, vil du forklare, hvad det er? Altså, fordi jeg kender til yoni-massage, men yoni-mapping er noget lidt andet, eller hvordan? Ja, det tænker det overlapper ret meget, men det er, hvor du går ind, altså hvor du går ind og ligesom masserer punkter inde i den vaginale kanal, og finder ud af, hvor du er spændt op, og hvor der er smerter, hvor der er følelsesløshed. Jeg underviser selv og også laver de-armoring med mine klienter, som er meget det samme, altså hvor man går ind og fjerner, eller ikke fjerner, men arbejder med det muskellag, der ligger og skaber følelsesløshed og smerter inde i den vaginale kanal, hvilket der er rigtig mange kvinder, der oplever, og det er simpelthen noget af det mest helende og mest sådan, hvad kan man sige, effektive værktøj til at komme i forbindelse med sin nydelse. Wow. Jamen, jeg husker selv, da jeg første gang lærte om det her, og selv prøvede sådan en yoni-massage, ikke fordi jeg havde spændinger, men fordi jeg bare var nysgerrig på det her emne, og fik også forklaret, at det er jo ikke anderledes end, at vi kan have spændinger i vores skuldre, så går vi til en massør, men vi går bare ikke rigtig til en massør, hvis vi har spændinger i vores underliv, selvom det kan være endnu mere hæmmende for vores liv, vores sexliv, som er så essentielt en del af vores liv. Jeg er bare lige nysgerrig. Er det noget, som du udfører, altså som jeg gætter på det med yoni-mapping, så er det på en kvinde, eller er det noget, du instruerer kvinden i at gøre selv? Det er noget, jeg gør over en coaching-session, som er online, hvor at jeg instruerer hende først energetisk, hvor vi ligesom mærker, okay, hvor meget traume ligger der, ligger der noget traume, er der meget her at arbejde med, fordi så skal man gå meget, meget stille og roligt frem, og først ligesom lave en energetisk de-armoring. Og så næste session, hvis hun er klar på det, så laver vi så en fysisk, hvor jeg instruerer hende i, og så har hun en yoni-stav selv, hvor vi går stille og roligt frem og mærker ind i, okay, hvad kommer der op her? Hvad er der for nogle, hvad kan man sige, minder? Hvad er der for nogle oplevelser, der kommer op her, som vi skal arbejde igennem på de forskellige punkter? Og så kan hun så gøre det selv derhjemme. Wow, ej, det er så spændende og meget relevant i forhold til spændinger i underlivet. Jeg får lyst til at dele sådan, jeg sad og tænkte over det, inden vi skulle snakke sammen om min, nu kan jeg mærke, nu bliver jeg helt nervøs for at dele det, men jeg fik lyst til at dele den alligevel, min indgang ind i det her, fordi faktisk lærte jeg om tantra allerede for, vi er snart 7-8 år tilbage, så min historie, som jeg har fortalt til dem, der lytter på nogle af mine andre episoder, det var, at jeg havde et stort stresssammenbrud. Jeg var sådan uddannet fra Copenhagen Business School, jeg var projektleder, og så knækkede jeg helt sammen. Og så efter et års sygemeldt med stress, så landede jeg i, måske kender du en tantrisk skole i Thailand, som er sådan lidt kendt. Der landede jeg faktisk, det var inden de gik ned med MeToo og alt muligt. Og var der en måneds tid, og blev introduceret til rigtig mange ting. Jeg fik ikke mine grænser overskredet på den måde. Det var bare det var lidt en speciel verden omkring tantraen. Så det var sådan min første introduktion, og der blev jeg sådan lidt hjernevasket, og så tænkte jeg, tantra, det er ikke noget for mig. Så klip til for omkring et års tid siden, der var jeg i Costa Rica for at finde mig selv, men faktisk også for at finde kærligheden, for jeg var lidt frustreret at være i 30'erne og være single og ikke være der, hvor jeg gerne ville være. Og så er jeg i gang med noget dybt terapiarbejde med en colombiansk terapeut over Zoom, mens han er i Europa, jeg så i Costa Rica. Og dagen efter, vi har haft en meget, meget helende session, hvor vi havde nede og arbejde med fødselstraumer fra min fødsel og alt sådan nogle ting, så møder jeg en mand i Montezuma, som du sikkert kender. Og han er tantra-interesseret. Og han sender mig en podcast om tantra. Hvor blandt andet, jeg kan ikke sove om natten, jeg ved ikke hvorfor lige de dage, så jeg lytter hele natten bare til podcast om tantra.
Og i en af episoderne, så fortæller den her kvinde, at når man er sammen med altså hun forklarer forskellen på mænd og kvinders nydelse, så hun siger, prøv at bede din partner om, brug 20 minutter på at berøre din krop, uden at berøre din bryst, uden at berøre din yoni, dit køn, før jeg overhovedet går til noget som helst penetration. Og da jeg deler så den her mand, og så siger så til ham, vil du ikke lige gøre det? Fordi jeg tænkte, det var han sikkert on board med. Og han siger, okay. Og det følte jeg var min første introduktion til tantra, fordi det der så skete bagefter, hvor min krop for første gang i sit liv faktisk var åben for penetration, for det var jeg bare sådan, det her skal jeg lære mere om. Og det var faktisk kilden til alt det her. Så vil du ikke fortælle lidt omkring, nu inspirerer min historie her, men jeg har lyttet til et podcast med dig lidt tidligere i dag, hvor jeg ved, at du også snakker om det her, på forskellen på kvinders og mænds seksualitet og nydelse, for jeg har selv med i hvert fald, der er en ret stor forskel. Helt sikkert, det er der. Langt de fleste kvinder har det, der hedder kontekstafhængig seksualitet, hvor at det er super, super vigtigt netop, at der er ro i hendes krop, at der er en dyb forbindelse til den, hun er sammen med, at der er tryghed er sindssygt vigtigt. Og det kan være sådan noget, checklisten skal være ude af hovedet, du ved, der skal være rent og dejligt, der skal være stearinlys. Der er rigtig mange kvinder, som har brug for, at konteksten er næsten helt optimal, for at hun faktisk kan droppe ud af hovedet og ind i kroppen. Hvor at mænd har en meget mere spontan sexlyst, som meget, meget hurtigt kan gå sådan fra 1 til 100. Og det gør, at det clasher, kan man sige, ikke? Fordi manden, han er klar meget, meget hurtigt, så kommer der en erektion, og så tolker mange kvinder det som sådan, okay, så skal vi jo gøre noget ved den erektion. Og det er meget netop ofte mandsfokuseret i den måde, vi tilgår seksualitet på, og der er sådan en meget gammel opskrift på, når man ligger og kysser måske 5 minutter, manden får lige lov til at røre ved nogle bryster, som han synes er sjovt at røre ved. Måske kan man være heldig, at han tager en hånd ned, men ellers så går man ligesom i gang efter 5 minutter, og så skal man have en eller anden form for sex, måske lidt missionær, lidt doggy-style, og så skal hun helst komme, så skal han helst komme. Det er ligesom opskriften. Og det er så kedeligt, og det er så langt fra, hvad de fleste kvinder har brug for. De har jo netop brug for, som du siger, at for det første, at konteksten er sat, og at der ligesom er en god forbindelse, helst en hjerteforbindelse mellem den partner og hende selv, som hun er sammen med. Og så netop altså minimum 15 minutters opvarmning. Meget gerne 45 minutter. Hvor at man netop stille og roligt vækker kroppen, uden, altså det er også en forskel mellem mænd og kvinder. Man skal vække den kvindelige krop fra periferien og ind. Hvor hvad vil det sige? den, jamen netop uden at røre brysterne, uden at røre yoni, periferien ind til lystområderne, hvor at mænd, de kan bare godt lide med det samme. Det er den anden vej. Det er ligesom bare at gå direkte til det sjove, ikke? Hvor at kvinder skal virkelig varmes op på den der måde, hvor at der ikke føles et pres om, okay, nu skal du være klar, kan man sige, ikke? Så på den måde, så er det sindssygt vigtigt, fordi manden kan godt få noget ud af det, hvis man gør det på kvindens måde, men det er sjældent, kvinder kan få noget ud af det, hvis man gør det på mandens måde. Så kvinden bliver lidt nødt til at være i centrum, hvis hun skal få noget ud af det. Så, det er noteret. Ja. Hvis der er nogen, så bliver nogle mindre lytter med, og det er også nyttig viden. Ja, for jeg synes selv, det var så interessant, og det forklarer så mange ting, da jeg dykkede ned i tantra og dens forståelse af mænds og kvinders seksualitet. Hvordan det forklarede, at på nogle planer være lidt modsatte. Det der med, du nævner med, at kvinder meget åbner for hjertet, hvis jeg tager udgangspunkt mig selv. For mig betyder ikke så meget lige, om der er stearinlys eller ej, men for mig betyder det noget, altså har jeg den der connection fra hjertet live, netop føler jeg mig tryg. Og når jeg arbejder, nu er det jo meget med hormonyoga, og jeg er kun lige begyndt at åbne op for tantraen på min hormon- og cykelspejleruddannelse, jeg havde her, så fik jeg lov at prøve nogle værktøjer af, det var de heldigvis rigtig glade for. Men jeg er sådan lidt ved at dyppe fødderne ned i det her, og undervise i det, for jeg synes bare, det er så vildt. Men det som jeg, da jeg designede min model for hormon og balance, jeg kom til emnet om sensualitet, så passede det ind for traditionel kinesisk medicin, jeg arbejder med hjertet. Og jo mere udfordret, jo mere bare sådan, det er jo det,
Det er jo det feminine, det er hjertet, vi skal have det med. Og hvordan er det derigennem, vi kan vække vores seksualitet, når vi finder hjerteforbindelsen. Og det gør så ondt, det der med at vide, at jeg selv, nu fortalte du også din historie, men så mange kvinder lever nemlig fra, at vi starter med at prøve at blive vækket dernede mellem vores ben, når det egentlig starter i hjertet. Nogle siger så i hovedet, jeg vil faktisk sige, nærmest det er hjertet, det er der, det starter. Når vi mærker, at der, så begynder vores krop at åbne sig. Helt sikkert. Og det er jo også altså, ligesom grundstenen i tantra, altså at kvindens hjerte er pluspolen, mandens hjerte er minuspolen, og omvendt med yoni og penis. Sådan at man netop kan cirkulere energi mellem de her minus- og pluspoler i kroppen. Og der er det netop, at kvindens hjerte og bryster er pluspolen, og det er ligesom at der, man starter. Jeg giver også altid mine klienter brystmassage, fordi at kvinders bryster så ofte ligesom bliver overset, eller kvinder synes, de har grimme bryster, eller hængebryster, eller at der er noget galt med den del af dem, og at det ligesom mest er for mandens skyld. At så skal han lige få lov til at massere dem lidt på en eller anden måde, ikke? Men det der med faktisk at connecte til sine bryster, og resensitivere dem ved at bruge tid med dem, det gør virkelig, at det er et virkelig, virkelig godt værktøj til at forbinde til ens lyst, og forbinde til ens nydelse. Og som du siger netop, altså min erfaring er helt klart, at det går fra hjertet og ned, og ikke den anden vej rundt. Så der er rigtig mange, der overser brysterne, og det er mega ærgerligt. Ja, for der kan ligge faktisk virkelig meget sensualitet i dem. Og jeg tænker også selv, det skal der lige. Jeg tog et kurs, hvor jeg skulle hver morgen starte med sådan en self-pleasure session, altså en selvnydelsessession. Og det var ret svært de første par dage, og jeg skulle massere mine bryster, jeg skulle røre hele min krop sensuelt og med lyd, og altså det tog mig ret lang tid, og nu skulle jeg heldigvis lave den hver dag i 2 måneder, så til sidst så blev det fantastisk at starte min morgen på den måde. Men hvor langt jeg var fra det. Men lige da du snakker, så kom jeg faktisk til at tænke, mine minder, de landede på jeg tog sådan en womb training uddannelse, hvor vi sidder 40 kvinder i en cirkel og laver sådan noget yoni steam. Jeg sidder og tænker, jeg har lavet virkelig mange underlige ting. Men der sidder vi altså alle sammen på sådan nogle, vi sidder nøgne på de her spande i en cirkel, og så skal vi massere vores bryster samtidig. Og det var ikke et særligt trygt gruppe, synes jeg. Så det var ikke en særlig god oplevelse på den måde. Men så husker jeg, hende, der sad ved siden af mig, hendes spand går i stykker, så hun falder ned. Men det var sådan helt... Ja, det er jo ikke sådan, at man skal lave en brystmassage i hvert fald, men trygge omgivelser, så er det gørende. Og Jonistin kan jo være fantastisk også, men hvor vigtigt det er, jeg kommer bare til at tænke på det, men hvor vigtigt det er at få det med også, både for sig selv, helt sikkert, og en partner. Og jeg tror, der er rigtig mange, der oplever det, som du også oplevede, at i starten, at det er mega svært at forbinde til sin krop og sin nydelse, og det føles så op ad bakke, og man er sådan, nej, hvor er der langt igen. Hvorfor kan jeg ikke bare, og du ved, der er meget den der timer inde i hovedet, specielt fra partnersex med mænd, hvor man sådan, nu skal jeg komme hurtigt, for ellers får jeg ikke noget ud af det. Så den der sådan lille timer, der er oppe i hovedet, den er også meget til stede, når man er med sig selv. Sådan, nej, nu tager jeg så lang tid, og hvorfor kan jeg ikke bare mærke noget mere? Og så begynder alle de der tanker, og det er jo bare igen noget, der virkelig slukker lysten at komme op i hovedet på den der måde, hvor man dømmer sig selv, ikke? Så også bare et råd til folk, der starter på den her nydelsesrejse, virkelig have tålmodighed med dig selv og med din krop, fordi det tager bare tid at vække den op, hvis ikke den er det i forvejen. Og vil du egentlig anbefale, at man starter med sig selv og gør de her ting, eller med sin partner, eller det kan begge veje føre til Rom? Jeg vil helt klart anbefale at starte med sig selv. Helt klart, fordi det er meget, meget svært. Der er rigtig, rigtig mange mænd, der faktisk vil rigtig gerne give kvinden mere nydelse og spørge, hvad har du brug for? Hvad har du lyst til? Hvad vil du gerne? Bare sig, hvad jeg skal gøre, så gør jeg det. Og kvinden ved ikke overhovedet, hvad hun skal sige. Og det kan føre til også rigtig meget skam, og at hun lukker ned, og sådan, jamen jeg ved ikke, hvad jeg har lyst til. Lad os bare prøve det her, og så bliver det akavet og svært, og det kan være et svært sted at starte. Så det der med at ligge med sin egen krop, bruge tid med det som jeg kalder goalless self-pleasure practice, altså målløs selvnydelsespraksis, hvor der ikke er et mål om, at du skal noget, men at du bare er med din krop, og forbinder til de mindste små bølger af nydelse, der kunne være i kroppen, og ligesom trækker vejret ind i dem, og bare bruger tid på at ligge og mærke og sprede de der bølger i kroppen.
Det er ligesom metoden, synes jeg. Og når man så, ligesom som du også oplevede, begynder at kunne mærke, at det faktisk har en effekt at bruge tid med sig selv, og man faktisk kan begynde at mærke mere nydelse, så er det jo så mega fedt, at man kan tage den ind med sin partner og ligesom sige, det her reagerer jeg positivt på, det her har min krop brug for. Berøring af sig selv, og mærke sin krop, eller hvad, hvis du skulle putte dine ord på det? Altså, jeg vil sige, tag god tid af i kalenderen, altså prioriter det i minimum en time. Have nogle gode olier, noget godt legetøj, helst ikke vibrator, fordi det er meget svært at genskabe som mand, den friktion og intensitet, der er i en vibrator. Men bare, du ved, en yoni-stav og noget glidecreme, noget olie, sætte noget musik på, og så bare bruge tid med sin krop, hvor man netop starter med bare at mærke, måske altså nusser sig selv i hovedet, hen over håret, på brystkassen, på halsen. Bruger lang tid på ligesom at forbinde til sin krop og til de sådan, små bølger og nydelse, der er i faktisk at berøre sig selv. Træk vejret og give slip på tankerne om, at det skal gå stærkt, og det skal føre nogle steder. Og bare stille og roligt begynde netop at massere sine bryster og massere sin mave, lårene og alt det her, før at man ligesom begynder at udfordre sin yoni. Også igen mega langsomt, altså brug tid på de ydre skamlæber, de indre skamlæber, ligesom kun rør ved klitoris hen over hætten til at starte med, og sådan meget, meget stille og roligt, og bruge tid på ligesom at udfordre de forskellige dele af yoni. Og så simpelthen bare altså gøre det uden at det skal føre til noget. Så det er simpelthen den der målløshed, det er sindssygt vigtigt for kvinder, fordi de har så meget fokus på, at de skal nå til nydelsen, og de skal gøre det hurtigt, de skal blive hurtigt tændt, hurtigt våde, hurtigt få orgasme, for at de kan nå at få noget ud af det, når de er sammen med en partner, og kan præstere for ham på den måde, ikke? Så det er ligesom praksisen. Okay, jeg har 3 spørgsmål, der opstod, så vibrator vil jeg bare gerne lige parkere, den vil jeg gerne lige tilbage til. Altså var det ene med en kommentar, jeg hørte dig lige sige skamlæber, som jo ligger ret meget i de ord, vi bruger. Det er jo bare så vildt, at ordet skam indgår i noget, der beskriver vores underliv, ikke også? Altså, jeg prøver at kalde dem kønslever, men indimellem kommer man bare til at sige, nu ved jeg, du laver meget på engelsk, så jeg tænker, det kan også være, at det ikke lige, men det er jo bare så sindssygt. Nej, men det er bare så sindssygt, at vi bruger de ord til at beskrive, og det foregår, det er også det, jeg voksede op med at kalde det. Men det som, jeg er 100% med dig i forhold til, mere self-pleasure, men jeg kan næsten sådan høre, jeg ved ikke om det er mig selv, eller høre kvinder, der siger inde i mig, Fanny, hvor skal jeg lige finde en time hver dag oven i børnepasning og arbejde, og jeg kan jo knap nok finde, altså, hvordan får man prioriteret det ind? Ja, en ting er selve tiden, for det er jo egentlig bare et spørgsmål om prioritering. Altså, vi kan jo snilt prioritere en time, måske til noget andet, til at tage til yoga, til at tage til biografen, og hvad det nu er. Så det er jo mere, hvordan får man selv prioriteret det? Fordi jeg kender fra mig selv, der kan næsten også være noget modstand på det, fordi at om det er et traume, der ligger, eller sådan en eller anden, det er sådan et svært at gå ind i det der. Hvad nu, hvis jeg ikke kan finde ud af det, og ikke mærker nogen lyst, og det spilder tid? Hvordan motiverer du kvinder til at faktisk at gøre det? Ja, altså for mig så er seksualiteten ligesom der, man opelsker sin livskraft, sin energi. Og altså, det er ligesom motoren. Altså, man kan selvfølgelig sagtens fungere uden at være i forbindelse med sin seksualitet, men det giver bare en helt anden dimension af ens liv at være i forbindelse med sin krop og i forbindelse med sin seksuelle energi, sin seksuelle nydelse. Så jeg spørger meget ind til at starte med, når vi starter et forløb, altså hvad vil det give dig at få det her? Altså hvad vil det give dig at blive orgasmisk? Hvad vil det give dig at kunne have tantra sex med dig selv og med din kæreste? Og jo mere vi dykker ned i det, jo mere er det sådan, jamen det er livsglæde, det er nydelse i hverdagen, det er overskud, det er et andet lag af farver, der ligesom begynder at springe op i hverdagen. Altså det er ligesom det vigtige i livet, der er forbundet med, at man faktisk kan mærke sin krop og kan mærke sin seksualitet og få arbejdet igennem alt det der.
der ligger og blokerer det, og som føles skamfuldt. Fordi det blokerer på alle parametre, og det er også igen noget, jeg spørger ind til. Altså, hvordan vil det påvirke resten af dit liv, hvis du fik det her, som du ønsker dig? Og det er jo altså arbejdsplads, det er venner, det er familie, det er specielt relationen til en, hvis man har en partner, blive en bedre mor. Altså kvinderne har, dem jeg snakker med, har den her indsigt i, okay, men det kommer faktisk til at have en betydning, det kommer til at have en bølgeeffekt ud i hele mit liv, hvis jeg har det godt med mig selv, og hvis jeg prioriterer min nydelse og min behov. Jeg elskede, at du sagde det med, at det giver livet flere farver, eller sagde noget den, du er, at at det er jo kimen til at give, altså, vi ved alle sammen, hvis vi har haft rigtig god sex, vi har bare en bedre dag, men ikke kun røde kinder og et smil på læben. Men det handler ikke bare om at have sex, det handler om, at det er god sex for en som kvinde, fordi det var netop det, jeg husker den der tantriske oplevelse i Costa Rica. Jeg havde det fantastisk 3 dage efter, jeg fløj jo på en sky, og jeg var sådan, hvad fanden er det? Hvorfor har jeg ikke gjort det noget før? Hvorfor er der ikke nogen, der har lært mig det her? Og givet mig værktøjen til det. Hvis vi skal perspektivere det lidt ud, og sådan, nu ved jeg, at du har politisk baggrund, så det kan være, du har det samfundsmæssige perspektiv på det også. Hvad tror du er årsagen til, at vi er nået hertil, at sex er så skamfuldt, og noget, vi bare tror, vi skal kunne, men der er ingen, der snakker om, og sandsynligvis rigtig mange har rigtig dårlig sex, er mit indtryk. Jamen altså, for mig er det helt tydeligt patriarkatet, og den religiøse baggrund, som vi jo har i specielt Europa også, ikke? Og USA, og sådan i Vesten generelt, den der sådan, hvor vores seksualitet var skamfuldt. Det var jo ligesom Jomfru Maria, der blev gravid uden at have sex, og det var bare det reneste og mest hellige, og du ved, altså seksualitet har jo bare været udskammet som noget så vildt forkert og beskidt, og det er jo også det, som tantra vender om på, at det faktisk, seksualiteten er noget spirituelt, at det ikke er, at du ligesom kommer ud af kroppen og op i det spirituelle lag, som der er i kristendommen, men ned i kroppen, og at det seksuelle faktisk er en ligesom, hvad kan man sige, indgang til det spirituelle. Og der har det bare været modsat i Vesten. Og jeg tror også, det har haft rigtig, rigtig meget at gøre med, at det har været vildt farligt at blive gravid, hvis ikke at du var gift. Så sexen uden for ægteskab har været noget, som man har udskammet, fordi at kvinder faktisk ville ende i rendestenen, hvis de blev gravide, før at de havde fundet en mand, var blevet valgt af en mand, ikke? Og igen, det er jo patriarkatet, at kvinderne ligesom var fødemaskiner, som skulle vælges. De skulle være smukke og blive valgt af en mand, og blive ejet af en mand, for ligesom at give et barn videre til slægtsgården, som så, du ved, kunne sikre meget transaktionelt, ikke? Altså det er jo ikke no wonder, at sex er blevet det, og det bare lever i vores kroppe, at vi tænker, at det er sådan. Altså nu ikke for lige at afbryde din fantastiske fortælling her, men det var bare, at det der med, jeg kan selv tage mig i, at have den tanke, at jeg skal bare sprede benene, det er min opgave som kvinde, hvor jeg bare er nødt til at stoppe mig selv og sige, hvor fanden kommer det fra? Det er ikke rigtigt. Og det er bare så sindssygt, at den stadig lever i os på et eller andet energetisk plan. Det gør altså sådan en frygt for at miste min partner, hvis jeg ikke giver ham nok sex, hvor det er bare sådan, nej, stop. Ja, men det har jo været vores formål, kan man sige, ikke? At være sådan avlsdyr og ligesom være ejet af manden for den seksuelle ydelse. Og det sidder simpelthen i generationerne op, som jeg tror på, det kan blive nedarvet i generne. Altså forskellige frygt og ligesom sådan traumatiske oplevelser, som kan sidde i vores krop. Så det der med at lave sådan generationel healing, det var så sindssygt vigtigt, at vi sådan tager det ansvar på os, og så siger, hertil og ikke længere. Altså jeg vil være den sidste i min generation og min blodslinje, som tager det her med. Så jeg synes også, at vi har en sindssygt vigtig opgave som kvinder at arbejde igennem de her traumer. Der er jo også heksetraumet, altså at netop at kvinder, der har været i deres kræfter, i deres seksualitet og i deres magi, at de er blevet dræbt, ikke? Altså og blevet jagtet og dræbt og brændt. Og det er jo også noget, der sidder i vores blodslinje i hvert fald, ikke? Altså så det er virkelig, vi har virkelig en chance for nu
at sætte en kæp i hjulet på det der gamle patriarkalske religiøse magtværk. Og jeg oplever det jo også med menstruationscyklusen, at den på et eller andet plan også, jeg sikkert, altså havde det her været en anden tid, de ting jeg går ud og siger, råber højt om, og urter jeg anbefaler til det eller andet. Du er blevet brændt. Fuldstændig. Ja, det tror jeg, det var vi jo ikke to. Men gudskelov, er det andre tider. Men jeg er nysgerrig på det. Oplever du noget sådan backlash? Altså trigger du folk, når du går ud og snakker om det her, eller er det sådan, bliver det taget imod med åbne arme? Altså, det er jo meget, meget svært at navigere på Instagram med det, hvor jeg jo har min platform, og hvor hele min virksomhed er. Og altså, hvis jeg skriver sex uden at stave det forkert, du ved ikke, så bliver det jo opfanget. Eller hvis jeg skriver yoni bare, altså, eller tantra. Også yoni? Nej, okay. Yoni, tantra, sex, ovenikøbet sensualitet eller intimitet er også nogle ord, der ligesom trigger den der algoritme. Så den der censur, jeg skal have af mig selv i forhold til, hvad jeg deler, det er virkelig, virkelig, virkelig frustrerende. Og også, altså, at man simpelthen tydeligt kan se på det reach, altså hvor mange mennesker, der får glæde af det, jeg deler, afhængig af, hvor eksplicit jeg er. Så det synes jeg har været rigtig, rigtig nederen for at sige livet, og ikke kunne bare eksplicit dele, hvad jeg havde lyst til på den kanal, der ligesom er min virksomhed, og skal være bange for, at min konto bliver taget fra mig, eller bliver blokeret, eller shadowbanned, alt det her. Så jeg oplever egentlig, at folk tager godt imod det, dem der følger mig, og er heldige at se mit content, men jeg oplever virkelig en indre irritation over, at vi stadig er der, hvor at sex skal censureres så voldsomt, at vi ikke kan tale om noget, der er så vigtigt, og så essentielt for velfærd. Fuldstændig. Preach. Okay. Mm. Ja. Jeg parkerede lige ved brætsen et øjeblik, og jeg vil også gerne lige forbi p-piller faktisk, for jeg fik bare lige en tanke til det. Jeg håber ikke, at vores podcast episode bliver shadowbanned, men det er bare, jeg synes bare, det er nogle vigtige emner, men lige for vibrator, fordi dem er der jo også forskellige holdninger til. Hvad var grunden til, at du nævnte, at du anbefalede ikke at bruge vibrator? Jamen det er meget kontroversielt, og det er faktisk også noget, jeg oplever noget backlash på, fordi at vibratoren ligesom er blevet symbolet på sådan den kvindelige, nu tager jeg min nydelse tilbage, og jeg tager en vibrator med ind i sengen, så jeg sikrer mig, at jeg får en orgasme, og du ved, jeg kan få en hurtig orgasme derhjemme, på alle mulige forskellige sjove måder med vibratoren, og det synes jeg er mega, mega fedt, at kvinder ligesom er kommet dertil, at det er nærmest lidt fedt at være sådan, jeg har 5 vibratorer derhjemme, og du ved, der er også kommet en masse sexshops, der ligesom deler de her vibratorer og gør det lidt hipt og sådan, hvilket er fedt. Men for mig, i min oplevelse, i min krop, har brug af vibrator desensitiveret mig, og gjort, at det var rigtig, rigtig svært at komme dertil uden. Så man bliver lidt sådan afhængig af det. Og det er ikke fordi, at man permanent ødelægger noget ved at bruge vibrator, men det desensitiverer i min opfattelse ens nydelse. Og det her med, at hvis man gerne vil have en orgasme med sig selv, eller med en partner, uden en vibrator, det bliver faktisk ret svært at opnå af min erfaring, hvis man bruger vibrator meget. Og det er også det er på sådan en måde, lidt mekanisk måde, og en lidt afkoblet måde fra ens naturlige lyst og krop og nydelse, at man ligesom bare stikker noget ned mellem benene, og så er det ligesom fikset. Det bliver på en måde sådan lidt artificial, altså sådan lidt kunstig form for nydelse, synes jeg, i min oplevelse. Jeg synes, den nydelse, man kan få ved at ikke at bruge vibrator, og ved at blive resensitiveret, ved bare at bruge hænder og bruge yoni-stav, at den er 1000 gange federe, og det er sådan meget mere sådan helkropsorgasme, man får, hvis man netop bruger de tantriske teknikker med åndedræt, med bevægelse, med lyd, og ligesom få hele systemet aktiveret, frem for kun at tage sådan en lille dut ned mellem benene. Altså, det er jo et ret godt argument, at du kan få endnu mere nydelse. Og jeg er så glad for, at du siger det her, fordi jeg er 100% enig med dig. Så jeg følger jo selv alle de der vibratorer, der kommer ud på Instagram, og ser dem, og frigørelsen og alt sådan noget.
det er jeg sådan set også enig med dig i. Fedt, at kvinder at det bryder tabet, at vi kan snakke kvinders nydelse. Men jeg husker, det var faktisk en underviser i menstruationscyklus, der sagde dengang, prøv at bruge dine hænder i stedet. Det tog mig rigtig lang tid overhovedet at kunne få en orgasme. Jeg var først i også mig. 20'erne. Ja, okay. Men det var virkelig, jeg anede ikke, det var engang, jeg boede i Thailand, og lige pludselig, så var den der bare med min hånd, og jeg var sådan, jeg havde prøvet massage, jeg var der alle mulige ting. Og så, så gik jeg også over til nogle vibrator en overgang, men da jeg så hørte hende, så gik jeg tilbage til at bruge min hånd, og så var det nemlig bare sådan, de er faktisk bedre med min hånd. Og nu, hvor hvis jeg indimellem sådan tænker, nu prøver jeg lige med den der en gang til, det bliver faktisk for voldsomt, og det bliver faktisk næsten ubehageligt. Og jeg tog et... Ja. Jamen, det er jo det, og det er den måde, man kan mærke, at det faktisk er for voldsomt på, fordi at når man har været væk fra det noget tid, så gør det nærmest ondt, ikke? For der er bare meget stor sådan, videnskabelig debat om desensitiverer det, eller gør det ikke, og du ved, altså, men min sådan, personlige fysiske erfaring er helt klart, at det gør det. Undskyld, jeg afbrød dig. Du var i gang med at sige noget. Nej, overhovedet ikke. Det hele er vigtigt i dag. men det var, jeg kan ikke huske, hvad jeg vil sige, men blot det her med, at det går jo også lidt imod, i hvert fald det tantriske, som du og jeg begge to har lidt baggrund i, som jo snakker mere om det langsomme, og det feminine i, at hun tager sig tid. Det er jo et shortcut, og det går stærkt, og som du selv, eller som jeg også nævnte før, det med, at det tager tid for den kvindelige nydelse at vækkes. Det afspejler bare lidt det accelererede samfund, vi lever i, som jo giver os stress og får os til at brænde sammen, at vi nu også tager det ind i det seksuelle. Nu kører vi det ud. Lige præcis. Men det synes jeg er en vigtig pointe. Men jeg tog et kursus, som jeg bare lige også vil give et shout-out til. Jeg ved, om du kender OMG Yes. Oh my god, yes. Jeg har hørt om det jo. Okay, jeg hørte en fantastisk podcast, der hed Dying for Sex for nogle år siden, og så var der en rabatkode. Jeg skal se, om jeg kan få fat i en rabatkode for dem, måske link til det her podcast-afsnit, hvis jeg er heldig. Og jeg tænkte, det går jeg da lige ind og køber, fordi det synes jeg, det var da meget spændende. Det handlede om forskningsbaseret undersøgelse i kvinders nydelse. Og det er et helt fantastisk kursus, hvor du faktisk går ind, og så har de filmet kvinders vulvas, og så sidder du faktisk med musen og prøver at stimulere hende. og jeg var sådan helt... det har jeg godt hørt om, ja. Jeg var sådan helt vild, at de her kvinder er gået med til at lave de her... og det var så befriende. Der var bare ingen skam overhovedet. Men det lærte mig personligt, det var, hvor forskellige kvinder er. Og jeg lærte også omkring, at jeg er faktisk meget, meget sensitiv. Ikke kun som person, det som du også beskriver, men også i min vulva, i mit køn, min yoni. Og det vil sige, lige pludselig stoppede jeg med at føle mig forkert, for jeg hele tiden tænkte, hvorfor kan jeg ikke klare de der vibrator? Hvorfor kan jeg ikke klare hvorfor spjætter jeg simpelthen helt, hvis jeg kommer til at blive rørt direkte på klitoris? Så det var helt vildt åbenbart for mig. Og da jeg så delte med min partner, så var det er det bedste, jeg nogensinde har gjort. så det er virkelig, for i hvert fald at lære sig selv at kende som kvinder, for vi kan ikke se os selv. Og det her er en måde virkelig at... Så min pointe er i hvert fald bare, hermed et shout-out, hvis folk har lyst til at beholde deres vibrator, så endelig gør det, og hvis de har fået nok at høre på os, så må vi bare slukke podcasten. Men i hvert fald et shout-out til det der med at gå tilbage til hånden, den kan altså også noget. Helt sikkert. Og der er sindssygt mange kvinder, der faktisk... Det er det. Og der er sindssygt mange kvinder, der faktisk... hvor at de bliver nærmest følelsesløse, fordi de er meget sensitive, hvilket også var tilfældet for mig, at så lukker klitoris simpelthen ned, og fordi det er for sensitivt. Og så kan det være opfattet som det modsatte, ikke? Jeg kan slet ikke mærke noget, jeg kan slet ikke føle noget, jeg er helt lukket ned dernede. Og det kan sagtens være, fordi at kvinden er for sensitiv, og har brug for meget, meget let berøring i lang tid, for at der ligesom kommer nok blod til blodgennemstrømning i området til, at man faktisk kan gå direkte på klitoris. Og det er jo det der med at starte. Ja, og der er jo nogen, der sagtens kan få orgasme meget hurtigt, og også kan få orgasme på alle mulige forskellige måder fra starten af. Det er de færreste kvinder, der har det sådan, men der er nogen, der har det sådan. Og så er der så nogen, de fleste, der bare har rigtig, rigtig svært ved det, og specielt også interne orgasmer, som jeg synes er noget af det allerbedste. Det er vi slet ikke noget til. Jeg tænker, jeg kigger på tiden, men jeg er bare sådan, jeg ved, at der er flere forskellige typer orgasmer. Vil du sådan
opridse lidt om, hvad mulighederne er derfor. Jeg tror, de fleste af os kender kun til den der klitorisorgasme. Ja, jamen der er jo masser af forskellige dejlige punkter inde i den vaginale kanal også. G-punktet har du helt sikkert hørt om, som er sådan lige inden for indgangen op mod maven. Det kan føles sådan lidt rot, men den kan man simpelthen stimulere og kan få nogle rigtig, rigtig dejlige orgasmer. Og det er også der, man kan få sprøjteorgasme, hvis man stimulerer ret voldsomt ofte. Men den fedeste orgasme, synes jeg faktisk, er cervixorgasmen, altså livmoderhalsorgasmen, som er helt oppe i enden af den vaginale kanal, hvor din livmoderhals sidder. Og når man arbejder med de-armoring, og ligesom får afspændt og gensensitiveret sin livmoderhals, så kan man simpelthen få nogle virkelig, virkelig vilde orgasmer. Og det er faktisk også rent fysisk, fysiologisk connected med hjertet. Vi har den, der hedder den vagus nerve. Jeg ved ikke engang, hvad den hedder på dansk. Men den går det er meget nemt. Det giver mening. Men den er simpelthen forbundet fra livmoderhalsen hele vejen op til hjertet og videre op til hjernestammen. Og den forbindelse får man ligesom aktiveret, når man får cervical orgasmer. Og det bliver ligesom, for mig er det sådan, ja, den sådan spirituelle orgasme, fordi det er der, hvor jeg ligesom forbinder mig hele min krop hele vejen op til toppen af hovedet, og ligesom kan få alle chakraerne aktiveret. Så den er ligesom, den synes jeg er den fedeste, men den kan også være rigtig, rigtig svær at få for rigtig mange kvinder, fordi den kræver super meget tryghed, åbenhed, og specielt den der hjerteforbindelse til sin partner. Og det kræver lang tid, og det kræver også altså, tit en bestemt teknik og ligesom komme dertil. Så det er bestemt ikke, der er ikke noget hierarki i det, men den er bare vildt fed at udforske. Så jeg vil sige, altså, så er der også et A-punkt og et P-punkt inde i Yoni, som også... Jeg tror, jeg skal have en uddannelse med dig. Ja. For at høre med det. Wow. Jeg får også lidt til at nævne, jeg mener, så løber en meridian. Jeg arbejder meget med de her energibaner i yogaen, og som jeg husker, løber der også en gennem hjertet op til tungen og ned til vores kønsorganer, så det giver rigtig god mening, at hele kroppen er forbundet, og det er jo også det, hvorfor have det der korte, lille 5 sekunders lille relief, når man kan få en helkrops oplevelse, hvor vi er nødt til, hvis vi skal have hele kroppen med. En ting er, nu er der bestemt punkt der, men min egen erfaring har været bare det, at vi har integreret hjertet med vores partner, der er den energetiske forbindelse, eller vi arbejder med at cirkulere vores energi. Allerede det, selv hvis det så bare nu siger jeg gåseøjne igen, for ikke at lave hierarki, men det er en klitorsorgasme, så kan den jo stadig føles helt vildt intens, fordi vi har fået hele kroppen med. Og det starter med, at vi kan sanse vores egen krop, og mærke, hvad der foregår, og turde mærke det. Mm. Og der, nu nævner du energetisk orgasme, altså du kan sagtens som kvinde få en orgasme, uden at du rører dig selv. Bare med vejrtrækning. Altså hvis du aktiverer din seksuelle energi nok, og ligesom er netop har ryddet kroppen fra blokader, så kan man simpelthen få bare med vejrtrækning, altså orgasmer, helkropsorgasmer, og ligesom mærke den orgasmiske energi løbe igennem kroppen. Og det er også det, tantra går ud på, at man netop måske altså heller ikke med penetration, altså bare, men man sidder bare med sin partner og kan cirkulere seksuel energi mellem hinanden. Det er meget next level, men det er muligt, og det er sindssygt, altså det er helt vildt ting at ligesom komme i forbindelse med den der seksuelle energi. Fordi det er, som vi også har snakket om, så sådan en livskraft. Altså, man sidder bare og oplader. Ja, og det kan jo lyde som om, du og jeg, vi sidder på en eller anden tantrisk pedestal og har fundet alle svarene. Sådan er jeg det i hvert fald ikke. Så det jeg også bare lyst til at understrege, det her det er noget, vi alle sammen har adgang til, kvæg at vi er mennesker. 100%. Det er egentlig bare et spørgsmål om at tage os tiden til at mærke det. 100%. Og specielt kvinder har virkelig, altså vores krop er virkelig den vildeste maskine til nydelse, hvis vi prioriterer det, hvis vi tager tid, og alle kan komme derhen. Ja. Jeg fik lige lyst til at tilføje, det er jo interessant, at du siger en cervical orgasm, fordi i cyklusen, jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det i dit eget sexliv, men livmoderhalsen forandrer sig jo også, alt efter om man er ved ægløsning eller ved menstruation, så flytter den sig faktisk lidt. Det er de markører, man bruger til at finde ud af, hvornår man har ægløsning. Så det er også spændende. Jeg ved ikke, om der findes noget deri, om
hvad det gør ved orgasme. Jeg ved for eksempel selv, at omkring ægløsning, der er en ting af min sexlyst er højere, og det er den for de fleste kvinder. Orgasmerne står lidt mere i kø, og det er i hvert fald lidt nemmere at opnå dem. Så jeg tænker også, skal vide, om det også påvirker den type orgasme, nemheden i at få den. Det tror jeg, det er min oplevelse i hvert fald, ja. Helt sikkert. Okay, vi skal til at komme lidt til det sidste, så jeg kunne egentlig tænke mig sådan, altså der er så meget at snakke om, men jeg har alle mulige spørgsmål, men jeg har lyst til at, hvis vi skulle kigge lidt sådan, opsummere lidt sådan, hvad vil være sådan din bedste råd til en kvinde, der lytter med, som gerne vil i gang med at finde mere nydelse og få bedre sex? Jamen altså, det vigtigste er jo at prioritere det, at se hendes nydelse som vigtig. Og igen, det løber også ud i livet i forhold til hendes behov, altså generelt, og hendes forbindelse til kroppen. Altså, hvad har du brug for at have det godt? Hvad har du brug for at stråle og blomstre, og ligesom få det liv, som du har fortjent, altså det allerbedste liv. Og der er der rigtig mange kvinder, der ikke er i forbindelse med deres behov, og undertrykker deres behov, og kommer i pleaser mode, og du ved, specielt møder, kunne jeg forestille mig, ikke? Altså, hvor at så går der bare hverdag i den, og så nydelse bare det sidste på to-do-listen. Og der vil jeg bare anbefale, at det bliver rykket rundt i det, sådan at nydelse faktisk kommer op på toppen af to-do-listen, fordi at det netop giver energi og overskud til alle resten af livets aktiviteter. Og fordi det er så vigtigt i forhold til, at kvinder kan tage sig selv seriøst, og deres egen behov seriøst, og deres egne grænser. Og det er virkelig et godt redskab til at mærke ind i generelt. Hvad er vigtigt for mig i livet? Hvad har jeg brug for? Det er også derfor, jeg er purpose coach. Fordi når du kommer i forbindelse med din nydelse, så begynder du også at forbinde til, hvad er vigtigt for mig? Hvad er det, der i min hverdag, der får mig til at få det godt, og jeg føler, at der er mening i mit liv. Og der er nydelse bare en rigtig, rigtig god vej derhen. Til, altså specielt for kvinder, som har fået undertrykt deres seksualitet så længe, til at tage vores power tilbage, mærke, hvad der er vigtigt i vores liv, og ja, hvordan man får en god hverdag, et godt liv, og det synes jeg skal på toppen af to-do-listen. 100%, og det er jo det, de fleste af os nærmest prøver at knokle os hen imod, og så bliver det faktisk det, vi underminerer, fordi vi tror, at der er alle mulige andre ting, der er vigtige, eller vores værd ligger i, at vi har en styr på det hele, og får gode karakterer, har et godt job, og hjemmet er skinnende rent, og alle de her ting, frem for at sige, hvad vil egentlig gøre mig glad? Og det er derfor, jeg inkluderer sensualitet og seksualitet, der er også min ønske at inkludere med i fremtiden, fordi at det kan være som jeg ser det, altså det er jo en slags meditation. Altså, så det er jo lige så vigtigt som, at vi laver vores daglige yoga, som jeg i hvert fald inviterer til. Og i yogaen, når jeg bringer den i spil, i harmonyogaen, så er det rigtig meget med, at jeg nogle gange sætter folk fri. På en af mine womb awakening uddannelser, jeg tog, så skulle vi bevæge os uden retning, ud fra det feminine, og det der med bare at mærke, hvad har jeg lyst til? Altså den sætning, hvad har jeg egentlig lyst til lige nu? Det er så nemt at være i, hvad er det rigtige at gøre, men hvad nu hvis der ikke var noget rigtigt forkert? Hvad nu hvis du bare gik efter, hvad du havde lyst til? Og der synes jeg selv, at de her øvelser, du har fortalt så beskrevet i den her episode, er sådan, det er et rigtig godt sted at starte. Hvad nu hvis kroppen kunne hjælpe os derhen? Helt sikkert. Helt sikkert. Jeg fik slet ikke snakket om p-piller. Det skal jeg bare lige nå forbi. Vi slutter. Jeg ved ikke, om du har noget på det, men det var bare, jeg fik bare lyst til at nævne, det er også ret sindssygt, at p-piller jo egentlig også kan gå ind og ændre alt det her, kan lukke vores seksualitet, altså for nogen ned, og så det var, det fik jeg bare lige lyst til at nævne. Det er også lige en god idé at få den. Helt sikkert. Altså jeg var på p-piller i lang tid, og der var jeg netop ramt af ikke at have sex, altså mistet sexlyst som bivirkning. og jeg tog også på af det, og jeg blev meget mere følsom, deprimeret. Så jeg havde, altså, jeg blev ikke, vi kunne have sex uden kondom, men
det var ikke super... Du har ikke lyst til at have sex. Nej, præcis. Det virkede ret godt som prævention, men ikke på den fede måde. Nej, præcis. Så det er også en ting, som... Altså, det er jo en risiko, og ligesom, jeg tracker min cyklus. Nu er jeg så gravid, og det var faktisk noget, vi havde aftalt, eller sådan i hvert fald, vi var sådan, skulle vi måske begynde at prøve, og så første gang var så lykkens gang. Men ja, altså at track sin cyklus, og virkelig være bevidst om ikke at have sex på sin ægløsning uden kondom. Det har virket rigtig, rigtig godt for mig. Men det er jo en risiko. Men altså, jeg synes, man kommer virkelig meget mere i kontakt med sin krop og sin nydelse, hvis ikke man har hormoner indblandet. Ja, og det er jo faktisk også, altså hormonerne kan jo også spille ind i forhold til at have lav sexlyst. Der kan jo være mange årsager til det, men det hænger også sammen med vores niveauer af hormoner, testosteron og østrogen, og nogen kan opleve det i overgangsalderen, nogen kan opleve det i stresset perioder. Det gælder i øvrigt også mænd, at vi ikke glemmer dem i forhold til hvor meget at sexlysten er også en slags indikator for vores helbredstilstand, ligesom menstruationscyklusen fortæller om, hvordan har dit helbred det egentlig. Det der med at holde øje med, hvorfor er min sexlyst forsvundet? Har jeg brug for lige at komme ned og røre kroppen lidt mere, og være lidt mere, eller bare slappe af? Så plejer den jo at komme tilbage, når vi egentlig bare lytter til kroppen, i stedet for at presse os selv der, hvor vi kan mærke den længere. Det er rigtig meget det der med at slappe af. Ja, ikke også? Det kunne jo være, at der var en mand, der lyttede med. Så har du nogen råd til ham, hvis han sidder lige og smuglytter på kvindeliv? Jamen, dyk ned i tantraen. Altså, dyk ned i specielt det, der hedder semen retention, som er det vildeste redskab for mænd. Altså, det er bare, jamen altså, drugs. Hvorfor? Bare på natur. Jamen altså... og hvad er det, til dem, der ikke ved det? Jamen, det er sådan en taoistisk praksis, egentlig, som også er kommet over i tantraen, men hvor at du som mand venter 3 uger med at få udløsning, men i de 3 uger, hvor du så laver noget, der hedder selvkultivering, altså hvor du netop det målløs selvnydelse, også bare for mænd, uden udløsning. Så de ligger med sig selv en halv time, 45 minutter, og bare rør ved deres pik, rør ved deres testikler, rør ved sig selv, ligesom kommer ned i deres krop, men uden at få udløsning. Og så er der så nogle yogaøvelser, der er forbundet med det også, sådan at du strækker ud, og ligesom også nogle vejrtrækningsøvelser, hvor du får sendt energien op igennem ryggraden, fordi ellers samler det hele sig dernede, og så bliver det rigtigt, altså får man en våd drøm. Så hvis manden ligesom laver den her praksis, og er rigtig, rigtig god til at få sendt energien rundt i kroppen, og ikke få den her udløsning i 3 uger, og så derfra også kun får udløsning en gang om måneden måske, så får han altså meget, meget mere potent sexlyst, har meget bedre kontrol over sin udløsning. Der er rigtig mange mænd, der jo har præmatur udløsning, og derfor netop også lægger pres på deres kæreste om, at de skal komme hurtigt, for at det hele kan lykkes. Så det der med sådan at få rigtig god kontrol over sin udløsning, og rigtig god kontrol over sin erektion, og generelt, altså i stedet for at lade den der sex-energi, eller den, orgasmiske energi, bare forlade kroppen, hver gang man får en udløsning, at han ligesom cirkulerer den igennem kroppen, så får han bare super meget overskud, super meget maskulin energi, mega meget lyst og sådan styrke. Det er virkelig et vildt redskab, og de mandlige klienter, jeg arbejder med, det er livsforandrende for dem. Okay, det skal jeg lige give videre til min partner. Fordi jeg har selvfølgelig hørt om den her inden for tantraen, og har hørt noget forskelligt, alt efter hvor gammel man er, nemlig hvor lang tid man skal vente. Men jeg skal faktisk interviewe også i en podcast i morgen en læge, der har skrevet omkring sædkvalitet, en bog om det. Og der er det faktisk, jeg blev lidt overrasket, for den siger, at højere sædkvalitet kommer faktisk, hvis du har oftere udløsning. Så det gik lidt imod tantraen, så jeg var sådan lidt i tvivl om det ene og det andet. Men det ved jeg ikke, om du har nogen indsigt omkring lige den del. Nej, ikke andet end at videnskaben og den her praksis ikke er ligesom er forenet. Altså, okay. Der er jo også det her med, at prostataen man kan få prostatakræft, hvis ikke man har ofte udløsninger. Men der er der de tantra undervisere, jeg har fået den her praksis fra, siger, at hvis du netop bare trækker energien væk, altså hvis du er god til at cirkulere energien væk fra underlivet,
at så sker den der ophobning ikke. Altså mere, hvis du Okay. lader være med at få udløsning som mand, og slet ikke gøre andet, jamen så hober der sig alt muligt op dernede. Så, men jeg tror ikke, at der er lavet super meget forskning på energetisk flytning af seksuel energi. Ikke nu. Og det ved jeg ikke, om man kan forudsige det. Men altså, som jeg forstår det, altså en mand det vil jo så være, netop det, du sagde det, berøre den, og så hans pik, og ligesom lære at cirkulere energien, og så hver tredje uge udløsning. Ja. Sådan i den du. Okay. Godt, vi skal slutte. Hvad vil du sige er det vigtigste, vi har lidt været omkring, men det vigtigste takeaway for den her samtale, hvis du skal opsummere det i en sætning, eller et ord, eller en lang sætning? Jamen, det er meget det her med at gå væk fra den gamle opskrift på, hvad seksualitet er. Fordi det er en patriarkalsk forældet tilgang til nydelse og seksualitet, som ikke gavner kvinden. Så virkelig bare prøve at glemme alle de der gamle dogmer om, hvordan seksualiteten er, og udforske din krop, din nydelse på ny. Got it. Og hvis man nu gerne vil gøre det sammen med dig, og vil arbejde med dig, eller bare lade dig videre kende, hvordan kan man få fat i dig? Jamen primært er jeg på Instagram i forhold til min ligesom eksterne kommunikation, hvor jeg også giver en masse gode tips og råd, og det er sådan generelt, det er også sådan spirituelt, ikke kun seksuelt, men det er Fanny Broholm er mit handle, simpelthen bare. Så det er der, at man kan komme i kontakt med mig, og man kan smide mig en privat besked, hvor at vi kan snakke om, hvis man har lyst til et forløb. Så laver jeg sådan nogle intensive forløb med både kvinder og mænd og par. Og alle køn. Right. Og det er mest en til en, eller en til par? Altså... Jamen det er, hvis man er par, så arbejder jeg med den ene og den anden part og sammen. Men det er primært individuelt forløb, som jeg har. Og så tit trækker folk deres partner med, hvis de har en partner. Spændende. Det er hermed givet videre. Og tusind tak, Fanny, fordi du vil dele din visdom her med mig, og med dem, der lytter med. Jeg har været helt høj på det. Jeg synes, det er så spændende emne. Jeg tror ikke, det bliver sidste gang, jeg snakker om det. Jeg synes, der er så meget at sige. Så bare rigtig mange gange tak, for at du vil være med til det. Tak, fordi jeg måtte være med. Selvfølgelig. Sådan en fornøjelse. Tak fordi du lyttede til Kvindeliv. Hvis du er nysgerrig på at lære mere om din cyklus og hormoner, så kan du finde mig på Instagram og Facebook under navnet @lauragrup.dk eller besøge mig på min hjemmeside lauragrup.dk. Vi ses i næste afsnit.